Ja, det kan jeg. Lad være at smide min telefon på luften. Og så vil jeg tjekke den igen. Jeg er så større, så lys. Han ligger og sover. Han ligger og sover. Må vi lige se noget porno? Må vi lige se noget porno, Christine? Det er sådan noget porno for helvede. Ikke glem, og så er jeg ude herfra. Skal du have en cigaret? Skal jeg have en cigaret? Cigaret. Cigaret i face. Og der er en gammel cigaret. Fuck af, mand. Tænd på den cigaret. Ryg nu den fede, mand. Jeg tager en cigaret. Jeg vil gerne synge en koncert for jer. Nu er på pause. Jeg vil gerne synge en koncert for jer. It's gonna go a little like this. Relax. Take it easy. La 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 la. Hold da. Kusse. Hold da. Kusse, hold da. Kan vi finde lørdag? Lørdag? Lørdag. Har du en lørdag? Lille monster. Prøv lige. Okay. Giv mig en lørdag. Giv mig den lørdag. Giv mig den lørdag for det fede, mand. Giv mig lørdag. Okay. Vi går på jagt. Vi skal have en lørdag. Det går i morgen. Jeg er eventyrmanden. Dr. Phyllis Hansen. Det er min computer. Og det vi skal finde, det er en lørdag. Jeg har allerede set spøgelser. Jeg har set spøgelser. Ja. Det er derovre. Prøv at se. Er I klar? Vi skal blive bare. Vi skal have en lørdag nu. Giv mig nu den lørdag, man. Okay, vi finder den. Vores første mission, det er, vi skal ud i køkkenet. Og vi skal have en appelsinjuice. Så squashen i morgen. Jeg ved, hvordan I alle godt kan tænke her og se Christian. Og det bedste ved det hele er, at jeg har en tømmer. Den her. Den skal Christian lege med. Så vi kan hen til Christian nu.
Det er simpelthen computerspil, det her. Så jeg ser, om han gør noget ved det. Sådan der. Det går ud over den dør. Ej, Jeg tror på, at jeg gør det. Fuck, nu er det den der spærmaskine. Vores næste offer er Benjamin. Han får med barbermaskinen lige i face. Så er det Christine til. Hun får, hvis du ikke kunne fjerne døden, så får hun den lige op i hovedet med håret. Og den lige på pik. Nice. End of mission. Vores problem er bare, at jeg har stadig ikke fundet vores lighter. Christine, hvor er lighteren henne? Hvad? Så lad os se om den her, den virker. Det her, det er en kattebørste. Nej, gå nu væk. Ja, den virker. Gå nu væk. Jeg skal ikke have din kattebørste. Jeg tager ikke mere. Hov, vi har også optaget 7 minutter nu. Vi stopper.